Åbne. Lukke. Så er vi færdige med det hele. Kan gøre det. I feel good. I feel good. I don't feel any pain or discomfort. Okay. Anders, har I gjort det? Det her er det bedste sted. Jeg er jo blevet opereret før. Okay. Men det her er det bedste sted personale. Ja.